Morgen, lille, så står vi op. Jeg får 20'er. Nej, skat, ikke slik om morgenen. Vi ses. Penge! Jeg burde ikke, men... Hej, far, hvad laver du her? Jeg er med at købe rundstykker. Hvad laver du? Skal du ikke i skole? Jo, men vi har tid for i dag. Hvad er det, du har på din øl?